God fredag aften igen. Jeg står ude i mit køkken og kom i takt og et eller andet, jeg skulle huske. Det var simpelthen, at jeg skulle tænke mig lige at lave en lille video. Jeg ligger op og prøver at skrive de der sidste pdf med. Det er de sær for, så skal jeg læse der nogle af de der. Det er det der fly i Danmark. De bruger til at flyve rundt med statsministeren og ministers gammel, ved ikke, der står challenge til at fly. Men jeg ligger og rocket på min, min fortand knækkede i går. Jeg tykkede slik, så sagde det lige knæk. Så jeg sidder og rocket i den nu, så den går meget mere løs nu, så den er på vej ud snart. Jeg vil ikke stå og putte kameraen i munden på mig der. Så vil den lige sidde. Den her nælseløs der, som den også er helt tynd, den har været knækket, så nu har jeg kun kommet til at have en tand tilbage. Kommer til at have i sådan en tand her, og en tand her også. Den er helt løs også. Så er der en mere. Der er tre til. Jeg kan ikke lige huske, hvor den anden er. Jo, den anden sidder der. Det er den, der er brun. Jeg er lige bøvs, fordi jeg drikker cola. Så vil den lige være til den... til den selv går lidt mere løs. Jeg begynder at hive i den og sådan. Og jeg står bøvser, fordi jeg drikker så meget cola der. Så jeg kan godt se, at der er flot vejr, der er der. Det har der været i mange uger, så, men altså... Jeg bliver nødt til at tænke lidt længere frem, end bare den her... Jeg er nødt til at tænke længere frem mit liv end den her weekend. Så den kun til at brænde det hele af den her weekend. Så skal jeg også have nogle penge næste år. Så jeg vil hellere have 100 kroner mere om måneden. Jeg vil hellere have 100 kroner mere om måneden fra oktober. Så, altså ikke, det er ikke kun denne weekend, fordi det er ikke kun, der er også en hel uge, det er der også næste weekend. Så det hjælper altså ikke, at jeg hæver, jeg hæver 2.000 nu. Tag ind til København fredag, lørdag, have det sjovt og sådan noget, fordi så har jeg også en hel uge også. Hvad så med næste uge? Hvad så med en hel næste uge? Hvad så med næste weekend? Der er også hele ugen efter næste uge, så det er jo noget, der ikke stopper. Jeg kan jo ikke få det her til at stoppe, før det der gæld går ned på nul, jo. Så det er bedre at vente til, jeg har 2.000 i min pung, for eksempel. Og vente til, jeg har nogle penge engang. Så jeg er ved at være træt nu, så jeg vil gøre det der færdigt. Så vil jeg lægge mig og se Star Trek. Så, men det er flot vejr, det er det.